Hvad så YouTube? Eller skal jeg sige hej så YouTube? Ja, det skriver jeg bare i kommentaren. Skal jeg sige hej YouTube, eller skal jeg sige hej så YouTube? Men ja, for nu bruger jeg hej så YouTube. Så vi siger... Okay, så vi starter lige på en ny. Okay, hej så YouTube. Der var den. Og så siger vi lige velkommen, ikke? Til noget Minecraft game her. Det er sådan noget single player. Det er en ny sæson på mig. Det er en playliste, jeg har lavet. Okay. Hvad? Nå. Så jeg håber I, altså det er en lille single player her, ikke? Så jeg vil prøve at lave en single player. Det er ikke så populært, tror jeg. Men nu vil jeg prøve at lave en single player, ikke? Og så vil jeg se, om det bliver rigtig kendt på et tidspunkt. Så det nok ikke gør, men nu håber I. Ikke også så... shit. Fuck, vi dør. Hvad sker det lige for det? Ja, det kan jeg sgu ikke lide det her. Fuck, den der. Jeg tager lige der. Shit, vi har ikke meget liv. Hvad fanden står den på? Hardy eller sådan noget? Så vil jeg ikke røre, mand. Det er også... Hvorfor starter man? Altså, jeg har lige været lidt i gang her. Med det her. Nej, en creeper. Jeg har ikke en skid, jo, jeg har noget træ. Lort. Wow, det hjalp meget. En lortig creeper. Nu kommer vi ind til creeperen. Nå, men så må det være. Altså, som jeg har sagt, så har jeg været lidt i gang. Så noget kaktus. Skal du blive nødt til at springe? Hvor lort. Bang! Fuck, hvor lort. Ej, ups. Nå, men sådan er det jo bare. Det kan godt være, at det lige kommer sådan et lille hak. Men hey, er det egentlig ikke derovre, vi døde? Det var da herovre, vi døde. Var det her? Hvor er det der? Hvor det her kan jeg ikke lide. Har jeg sat den på hardy? Det var sgu det her, jeg døde, var det ikke? Og hvor er det irriterende, de der. Hvor er mine ting? Hvor er mine ting? Der har været, den har sprunget i luften. Nå, jamen jeg har fået nogle subscribes, eller hvad man skal sige, den her tid. Hvor det, jeg ved sgu ikke, hvor lang tid siden der jeg sidst uploadede en video. Ej, hvor kæft, eller... Nej, det var Dias. Jeg tror, jeg skal ud i noget skov her. Jeg skal ikke være ved det her lortesand. Det kan godt være, det lagger lidt.
noget for. Sådan noget for. Jeg kan lave det dumme ting. Okay, jeg løber bare. Hej Creeper. Så jeg graver mig lige ned i et hul. Så ses vi, når det bliver morgen. Altså igen. Nu tror jeg, det er blevet dag. Ja, det var det sgu. Hvor er det? Det er en ret sej ild, det her. Jeg kører jo nillerfag. Det er godt med nogle blomster egentlig. I må undskylde, hvis jeg lægger lidt. Ej, det er fandme utroligt, mand. Jeg skal ikke dø. Ej, det er løgn. Du er så grim, nemlig. Det er lidt dumt. Du skal dø, fordi du er så grim. Slå den med noget kød. Kød. Dø! Ja, det hjælper faktisk. Fordi det er skarpt. Se, hvor skarpt det er. Det dræber hele bordet. Og kød, det hjælper faktisk. Så skal vi lave noget little bit thing. Little thing. Hvis det larmer lidt for meget det der, så må jeg, så det bare det. Så det gør vi sådan der, ikke? Bum! Så gør vi lige sådan her, ikke? Bum. Så gør vi lige sådan der. Og så gør vi lige. Det var en fin blomst. Og jeg glemmer det lige sådan. Så gør vi lige sådan der. Bum. Og så lægger vi, når det er hovedbuden. Nej, vi lægger hovedbuden der. Og så har vi dynen der. Se? Det er bare lidt mærkeligt, fordi det burde være en sort hovedbud. Men det er der ikke nogen, der lægger mærke til, nemlig. Nå, jeg tror, jeg skal begynde at hugge noget træ. Tager jeg træ. Det er så klart. Så jeg skal måske også til at uploade nogle flere videoer. Det har jeg ikke været så god til. Men jeg synes, vi skal ses i næste episode, så hej. Og så ses vi i næste episode, hvor vi kan bygge et hus. Så vi ses. Hej.